Første step til at finde ud af, hvem der stalker dig mest på Facebook, er, at du går ind på din egen profil. Går ind på min egen profil heroppe. Dernæst så går du herud, hvor der ingenting er med reklamer eller noget som helst. Og så højre klikker du på din mus, så du får alle de her forskellige muligheder frem. Så går du ned og trykker på det, der hedder vis kildetekst, eller Ctrl U. Og så åbnes der en ny fane i din, i internet. Nu bruger jeg Google Chrome her på. Så trykker jeg Ctrl F, for at mit søgefelt heroppe kommer frem op i højre hjørne. Så skriver jeg en chat list. Når du har skrevet det, så kan du se, at der er en orange felt, der er markeret hernede. Nu kan jeg lige se, om jeg kan fjerne det her. Sådan der. Så kommer jeg til at kunne se det lidt bedre. Så kan du se her, der hvor det er markeret, hvis du læser videre, så kommer der her en kode. Der. Det er den person, der stalker dig allermest lige nu. Og det vil så sige, at den her kode, det er den, der stalker dig nummer 2 mest. Så skal du ned på næste linje for at se den, der stalker dig som nummer 3. Og så videre, så videre, så videre. Så kan man simpelthen gå igennem ens venner på den måde. Men skal vi se her. Det første, det er jo så her. Kan jeg ved at trykke på Ctrl C, kan jeg kopiere. Og du skal huske, at man skal ikke have den der bindestreg 2 med. Fordi så kan man ikke lige finde ud af det. Men så går du simpelthen ind på din Facebook-profil igen. Og så går du op og sletter dit eget sådan, link heroppe ved siden af Facebook. Og så trykker du simpelthen bare Ctrl V for at få den til at vise den talkode, du lige har kopieret. Og så trykker du bare Enter. Så kan man så se, at det var Søren og Signe, der stalkede mig allermest på det seneste. Okay. Held og lykke med det. Hej.